Nu skal vi se, hvordan fiskeren Kjeld Kure oplevede isvinteren på Bornholm i 1963. Her en omgang bornholmske billeder. Kalder på en rigtig gammeldags køling, det er jo. Siger vi så den gamle kron. Den skulle blive gjort til lægt. Den eksisterer ikke mere. Det var i 63. Vi slæbede Ising ud af Ørlinge ham der. Efter at den havde sluppet ud af havet. Havet var faktisk frit dengang. Men ham der var jo totalt spækket mis, og det skulle jo ud. Det lå først jo. Og isen der var jo, der var jo 30, i hvert fald 30, 35, kanskje op til 40 centimeter. Der var i hvert fald tyk. Der har vi så Byskrigroring. Ligger lige i jævn for Tempestrand. Jesus Løsbæk. Løsbæk gør det, ja. Det vi siger det. Og så kommer en i Østergade. Ja, jeg tror, det er Østergade der. Ja, lige her. Der bor en gammel gunne der. Der er hårene lige i fuld sving. Der fik den sgu lige dynne midt. Når vi lå og sprængte der, det var sgu ikke meget skæg, fordi det gør jo nogle ordentlige tryk i vandet i hvert fald. Det var jo så det både knokkede i budinger på flokkerne, ja de flat skulle fint som de skulle. Eller det var den ene skulle af den vi stod på. Men han var heldigvis så stor, så der så den var jo godt. Ja, der lå jeg så der. Det er mig, der lå der på disse flokkerne. Flot ser det jo. Det er fandme koldt. Vi er på vej ud. Med slæb. Det vil sige, der har isen sluppet sig, der er havet helt frit. Det gav mig ikke meget, når bunden kunne komme ud på grund af isen. Ja. Så det var bare med at flæppe ud der, for de der flagerne, de havde.
Ingen henter ny forsyning. Vi satte jo en drag, vi havde jo en tompe i aktor der boden, så havde vi min drag, og den satte vi så i flørgen. Og så tog vi så en busørge, og snuppede en flørge mere. Det skede sgu dragen, den sluppe altså. Så måtte skippe og skulle bare bakke tilbage. Ja, det lå vi jo rodet med hele dagen der. Fordi de får ham fri, så godt som muligt i hvert fald. Og dagen efter, så sagde jeg lytte sammen med. Så trækte de så derude af. Jeg kom sgu nok lidt senere hjem alligevel længere, hvorfor det har nok været ude andre grunde, kanskje. Da vi svintret en gang, da foregikk de jo sanne, da gikk de jo ut fra Gudhjem, min bod på en sle. Og det gjorde de jo da for øen av. Og så gikk de samtidig, og så møtes de da på midten. Og så skiftet de så jorda, eller sle, kan man vel så kalle det. Og de havde jorda på slev, det var jo selvfølgelig fordi hvis der skulle komme en åbning eller et eller andet, eller bodde igennem, ja, så kunne de jo så hoppe ombord i budingen. Det var jo en form for sikkerhed i hvert fald. Men så gik de jo samtidig, og de havde selvfølgelig kompass at gå efter. Så mødtes de jo så på midten. Men så var der selvfølgelig også nogle gange, hvor vejret var meget dårligt. Og det snede og snitykke. Og man kunne ikke sige mange meter frem for sig. Men det var jo så, når de havde gået den tid, de vidste jo nøjagtigt, hvor lang tid de brugte om, så var de fremme på midten. Og når de sagde gået den tid, så stoppede de. Så var det lige, hvem der så kom først. De fortsatte ikke. De skulle stoppe. Og det var galt både Gudhjemboende og øboende. For de kunne godt, kanskje, ikke ramme varmere lige nøjagtigt. Men når de så stoppede, så havde de trukket åren, og så blev der så brølet. Og de var jo aldrig længere væk, end som de kunne høre signalet. Det var på den måde, at de fik provianten på øen i hvert fald.
sådan var det.